Det var en overraskelse. 1, 2, 3 nu! Nu vi er ikke Minecraft-ekspedition. Nej, det er fint. Men jeg gør det for det der 1, 2, 3 nu. Det er sjovt. 1, 2, 3 nu. Okay, nej. De gør det ikke. Okay, han plejer at slå, men jeg ved ikke, hvor banen. Og nu ser vi skating med Mathias, den vilde, tykke, fede. Hvad kan være nu? Og temaet er Kavajnumse. Det her er Kavajnumse surfing. Jeg er dårlig til det her. Se Og hende. se, vi Mathias, penge prøv at jeg se. har fået i dag. Ja, men Mathias, han er virkelig dårlig. Han er virkelig dårlig til det, og det er mig, der optager igen. Ja, og så skør ud. Og prøv at se. Det er fordi, det er bare mig, der hedder Nora. Og det er Mathias igen, som vi ser i sidste episode. Og hej, folkens! Ja, jeg kan vejnumse. Men mere kan vejnumse. Fuck. Og han døde i med en Kavajnumse. Der. Ja, vi har... Nej! Mathias, jeg skulle lige tage lov til sygestop. Mathias, du ved godt, at vi ikke har spist vores kage færdig. Jamen, det er fucking ligeglad med. Jeg skal fandme skate hele dagen. Hold så i face, mand. Du ødelagde banen. Og så skal vi lige se der. Den kommer lige der. Han skal lige lave. Der. Okay, du ramte den. Altså, Og en... okay, nu laver vi det sygeste. Det der, det er sviske. Og jeg som Rita. Hold din kæft. Det er sgu da ikke også så Rita, eller hvad fanden du snakker om. Okay, men velkommen til Kavajnumse surfing. Og hvad skal dagens spørgsmål være? Kan I lide det, vi optager? Hallo, nu vi er ikke så Rita. Nej, men det er som Rita, der er sjovt. Jeg gider ikke, hvad kan vejnumse? Okay, men jeg har faktisk bygget en Kavajnumse i Minecraft. Seriøst. Ja, jeg har bare bygget et kæmpe Stevie med en Kavajnumse på røven. Jeg vil gerne se det. Det kan jeg ikke, for min iPad ligger derhjemme. Og dagens spørgsmål er, kan I lide vores videoer? Vi har lavet en Minecraft-video, der er sådan 6 sekunder. Nej, Men nu er han på toilettet. Vi har ikke så den er så sjov. Den tog 8 sekunder, men nu skal vi lige... det er bare fordi, at... I skal ikke se videoen, fordi at... Det her det er bare 8 sekunder, hvor Minecraft står stille. Der er intet, der rører sig. Jeg har sagt til Mathias, at vi burde lave en ny, men nej, det gider han fandme ikke, fordi han er... Fordi han er sådan en stor bøs, at man slet ikke kan klare ham mere. Han er helt umulig. Lige det syge træk. Booty! Det er sygt. Så du det? Og sidste episode, der sagde Mathias, at han ikke havde skateboard, men det er lige her i kassen. Lige der. Kan I ikke se et skateboard med selve slikhjul på? Okay, jeg kan huske det med det Mathias, der sagde. Okay. Men og du har de dyreste, dem solgte jeg. Okay, det kostede 800 kroner, men for begge to fik jeg 300 kroner for det. Det er altså fucking sindssygt, ikke? Lad være med at bruge det. Jamen, jeg ved det godt, man må ikke gøre det i film, men nu gør jeg det. Ja, det er da god. Du vil ikke have vejnumse. De bruger hele tiden. Ja, den kan vejnumse. Og nu skal vi lave det syge flip. Okay, du kan ikke hoppe så langt i virkeligheden. Nej, det kan ingen. Se, faktisk, der er mit fod. Hold din kæft. Man må ikke slå, Mati. Nu. Og der, I skal bare vide. Til at lave nogle, den her video ude. Den her hvor vi er ude og fiske. Hvor vi fanger skaller. Men så skal I søge på skaller Mathias. Mathias skaller. Og som den her video, den udgået for cirka 12 dage siden. 12 dage siden.
Okay, Jeg siger dig, der er fisk på 1 minut, så er der 2 fisk mindst. okay, yes. Vores rekord i fisk er at fange cirka 20 på en hel time. Eller sådan en halv time. Halvanden. Ja, halvanden time. Det er meget godt at fiske. Det er nede på Tulesvej der. Så kan du bare køre lige ud, så er der sådan en drejning ned til... Fredericia, Ja, hvis I kender Fredericia. ja. Og så er der sådan lige bakke ned der. Næsten hen fra enden af. Så kører du ned der. Så drejer du så til højre, så går du bare igennem der. Over broen. Og så går du bare lige ud. Så kommer der sådan en sø, der er så mange skaller. Så mange. Der var en, hvor vi gjorde en hel uge, mig og min storebror var ude at fisk. Der fangede vi cirka 70 fisk. Ja, det er rigtig meget. Jeg skulle sige, det er rigtig meget. Om det er... Nu vil jeg tage den her. Ja, vi slutter snart videoen her. Den har været cirka 6 minutter og 5 sekunder. 6, nu er det 7, nu er det 8, nu er det 10. Og nu laver vi lige det sygeste med skateboardet. Hey, vi har helt glemt at sige, hej folkens! Hold din kæft. Jeg ved Vi laver godt. det lige med surfboardet. Okay, det er bare en skateboard uden hjul. Ja. Det er sygt. Sådan noget, det er svært. Meget svært, især for Bø. Det er svært. Især for Mathias, for han kan ikke finde ud af det. Og så siger vi farvel. Buda! Hej folkens! Ses folkens!